Så vil jeg gerne byde velkommen til Poul Henning Kamp, som fortæller om IT i og nye huse. Værsgo, Poul Henning. Hvad sådan set betød. Ja, pengene var jo så ikke kommet, som de skulle. De her konkursadvokater op fra Hellerup Havn, de var blevet enige med sig selv om, at det var nok et par stråmænd, der var i gang med at lave numre på ham der, der var gået i konkurs. Så de har lige inviteret dem i byretten, fordi pengene ikke var faldet. Nå, jamen det er fint, så kan du sælge grunden til mig i mellemtiden, så kan de hente forskellen i byretten. Ja, sådan var reglerne jo egentlig. Det ville han da lige snakke med dem om. Så ringede han mand i morgen, giv et bud. Og det gjorde vi. Og så havde vi lige pludselig 10.000 kvadratmeter ukrudt. I mellemtiden var der foregået en del research. Det er hele den ene side af den vej, vi bor på. Indtil i mandags boede vi der. Så det er simpelthen skråt over vejen. Når man køber et konkursbo, så kan man ikke komme efter sælgeren. Hvis man finder en olietank, så er der ingen tvivl om, hvem der har problemer med at rydde den op. Den nederste store grund har været ejet af DSB som evakueringsareal. Der er ingen, der ved, hvem de vil evakuere eller hvorhen. Men de har haft lejet noget af den ud som kolonihaver og sådan nogle ting. Men de har også haft nogle drivhus, deres forstjeneste har haft nogle drivhus der. Og så ringer alarmklokkerne, der kunne godt have stået et gammelt oliefyr. Men jeg kender tilfældigvis en fyr, der har været i deres forstjeneste, og han kendte nogle af de gamle og sådan noget, og det brændte så en 12 flasker rødvin af på, som blev fordelt rundt omkring efterhånden, som folk kom i tanke om, hvad de kunne huske. Og de blev enige om, at det eneste, de havde haft i det drivhus, det var en gammel kulkakkelovn. Der har aldrig været noget oliefyr. Og det vil sådan, at havde overbevist sig om, at der nok ikke var nogen overraskelser af den slags, så var vi modige nok til at købe det. Det viste sig så, at de havde ret med kulkakkelovnen. Vi har fundet askeskuffen fra den, da vi var nede på den del af grunden. Da vi overtog det, der havde det ligget brak i 6 år. Og alt det frodige lysegrønne, I ser, det er brombær. Nogle steder stod de oppe i 3 meters højde. Hvis man kunne få braklægningsstøt, så havde jeg været rig. Men jeg gik i gang med en buskrydder, og så gik jeg i gang med at lave lidt research samtidig. Vi har en masse åbne geodata i Danmark. For eksempel de gamle matrikelkort. Og der kan man se, at matrikelnummeret oprindeligt har tilhørt Møller Pedersen. På 130.040 tønder hartkorn. Senere har Friedrich Bøgevad haft det. Så kan man følge matrikelkortene op. Så bliver de gentegnet på et tidspunkt, da man giver sig det mål mere nøjagtigt. Så kommer jernbanen. Det grå stykke op med den røde kant. Da man bygger Skelskørbanen, eller Skelskør-Næstvedbanen her, det er faktisk Danmarks første gravmaskine. Der er en glimrende artikel i Ingeniøren fra 1893 eller 98 om erfaringerne med denne gravmaskine, som man havde hentet brugt i England, og man havde også indforskrevet et par englændere til at betjene den i det, særligt førstemanden skulle bruge både arme og ben på særlig indviklet måde. Men man regnede med at kunne oplære danskerne til det senere. Så blev der lavet nogle udstykninger. Efterhånden som Slagelse vokser som jernbaneby.
Og så på et tidspunkt køber DSB et større areal op. I kan se på begge sider af jernbanen køber man, eller eksproprierer, det ved jeg ikke, det har jeg ikke fundet ud af, men arealer op, uden der rigtig er nogen, der ved, hvad man skal bruge dem til på det tidspunkt, men muligvis som rangerarealer eller sådan noget. Nej, det er heroppe. Det her er jernbaneområdet. Det er Korsør, og det er til Høng, og det er til Skelskør. Og det ligger stationen herovre. Ja. Det her, det var måden, man vedligeholdt matrikelkortet på. Når det sådan er lidt snusket uden bagved, så er det fordi, det er faktisk et lammeskin, hvor man har siddet med passer og pen og ført ind, og når man så må man jo så strege over, fordi der er jo ikke noget, der hedder viskelæder. Så sådan en dobbeltstreg, det er, når man fjerner et skel igen. Og det bliver lidt nidret efterhånden, for nu at sige det pænt. Så med regelmæssigt mellemrum, så siger man, nu kan vi ikke arbejde med det her skel længere. Og så tager man et nyt, og så er der en anden stakkels nyuddannet tegner, som får lov at starte forfra. Og så fremdeles. Så gentegner man det, og så begynder rettelser, der kommer ny skel ind, og så videre. Og det udvikler sig gradvist i nye generationer hele tiden. Indtil man i midten af 90'erne faktisk digitaliserer hele lortet. Det, der er det sjove ved det hele, det er, når man så digitaliserer det, så skifter man jo fra at have et kort med nogle streger på, til at have nogle koordinater. Det viser sig, at det her med de præcise koordinater, det er sværere, end man skulle tro. Der er sådan en logaritmeformel, som siger, at hvis et skelpunkt er 10 år gammelt, så er det sandsynligvis præcist inden for omkring en centimeter. Hvis det er 20 år gammelt, så er det sandsynligvis præcist inden for omkring 10 centimeter. Hvis det er 50 år gammelt, så er det sandsynligvis præcist inden for en træskolængde. Og hvis det er ældre end det, så er det nok præcist inden for en meter. Gamle skelpunkter kan være utrolig upræcise. En meget sjov detalje her, det er, hvis man kan se vejen her, laver sådan et hak ind her, hvor den bliver bredere hernede. Ikke? Og så sker der lige pludselig en masse målepunkter heroppe. Fordi så bred var vejen ikke. Den her skillelinje render faktisk tværs gennem stuen i vores gamle hus, for eksempel. Men der er en eller anden gang, der har fået stillet træskoen på den forkerte side af snoren. Ikke? Og der kommer sådan en matrikelsag senere, hvor man pludselig hæver ejendomsskatten for 7 naboer dernede og sådan noget. Det her, det er det tidligste lodfoto, jeg har kunne finde af det. Det er fra 1939, hvor Geodæisk Institut flyver rundt og tager billeder af hele Danmark. Vores grund ligger her. Eller grundene, fordi det er to grunde på det tidspunkt. De her billeder er desværre aldrig blevet... Dem kan man finde inde på Det Kongelige Bibliotek. De har sådan en herlig webapp, hvor man kan hjælpe med at placere alle de her gamle luftfotos. Der var forskellige firmaer, som fløj rundt og fotograferede, til at starte med de større bøndergårde og proprietærgårde. Og så efterhånden bevægede de sig længere og længere ned. Simpelthen tog luftfotos, skråfotos af alle ejendomme i Danmark, mere eller mindre. Og så kom der en fyr kørende uden repræsentant og sagde, vil I ikke købe et billede og hænge på væggen i jeres gård? Og så kunne man sådan sige, ja, men det der, kan du ikke lige fjerne det der, for det skal vi rive ned, det der gamle udhus, ikke? Og så vil vi godt have blå himmel og hvide skyer, det der skal være roer, det skal ikke være korn. Og så fik man sådan en håndkoloreret photoshopping the hard way. Og det sjove det hele er, i den her webapp, nogle af dem, der står alle de her kommentarer på billederne, ikke? Blå himmel, hvide skyer og de her kommentarer, som så skulle hjem til laboratoriet. Men der kan man sådan sidde, så kan man fra sin hjemmeegn, så kan man så sidde og sige, det er sgu da... Det er Jens Arnes gård, den der, og så flytter man den så ud, hvor Jens Arnes gård ligger, fordi de har ikke koordinater på dem. Det er en herlig webapp, jeg kan varmt anbefale, hvis man kommer fra et eller andet obskur egen et sted ude i udkants Danmark, og der ikke er nogen, der har været der før, så er der masser af billeder ligge på plads. Det her noget mere utydelige billede på en lidt anden skala er taget af Luftwaffe i... under 2. verdenskrig. Jeg ved faktisk ikke præcis, hvor årstallet er, men her der er omridset cirka sådan her af vores grund. De skyndte sig, og de brugte dårlige film, og de gjorde det i øvrigt om natten. Det her det er muligvis taget som en slags infrarød optagelse, det er der ikke rigtig nogen, der ved. RAF gennemfløj i Danmark i 54 i sort-hvid dagslys.
der kan man tydeligt se, at den lille grund her hører på det tidspunkt til nummer 24 herovre, som en kæmpestor baghave, og den store grund, den ligger herovre, som DSB's areal. Der er en grusvej ned her langs banearealet, og så lige så lejet ud som kolonihave. Jeg har aldrig kunne finde de der drivhus, folk snakkede om, men de må jo være et sted, hvor jeg har fundet masser af glas fra dem. De her billeder kommer fra Geodatastyrelsen, eller SDFE, som de hedder nu, Styrelsen for Dataeffektivisering og et eller andet. Ja, men de er vist ikke blevet frigivet til offentligheden endnu. Altså luftvåben, ja, man kan godt. Ja, men det kan man godt, ja. Og man kan også, altså det Kongelige Bibliotek har simpelthen opkøbt arkiverne efter de der forskellige luftfotofirmaer og ved at digitalisere det. Men det, der tidligere hed Geodatastyrelsen, har også deres egne luftfotoarkiver, som de ikke har digitaliseret, og vist nok egentlig ikke har planer om at digitalisere. Men der kan man så gå ind og få et analog. Nej, man får vist digitalt nogle der, de scanner det vist til en. Man kan sige, jeg vil godt have cirka det her område omkring Ydre Udby, og så betaler man en eller anden en timeløn for at gå ind og finde det pågældende negativ og få det scannet osv. Men jeg tror ikke, de har planer om at få dem systematisk scannet. Det har jeg ikke. Det koster penge, og det er der ikke nogen, der vil give. Om det så gør det, når de bliver gamle nok, til de overgår til statens arkiver, ved jeg ikke. Her er vi nu oppe i farvefilmens alder. Jeg tror nok, det her det er 1995 eller noget af den stil. Der kan man se, at de er ved at bygge støjskærm omkring jernbanen heroppe. Og de har revet det ene gamle spor ned her. Året senere er de færdige med støjskærmene og noget mere mætning på deres film. Nu, på det her tidspunkt, der er faktisk årlige fotos af hele Danmark i den her opløsning. Man tager normalt en forårsserie og en sommerserie. Forårsserien, fordi der er ikke løv på træerne, så kan man bedre se omridset af huse og sådan nogle ting, fordi træerne ikke skygger for dem. Sommerserien er man faktisk ved at blive sådan en lille smule overfor, fordi opløsningen er faktisk nede i centimeterområdet. Og det vil sige, rent statistisk, hvis man fotograferer hele Danmark en sommerdag, så ligger der jo nok nogen, der tager solbad, som ikke vil have deres skålstørrelse lagt i statens arkiver. Men foråret er stadig på koldt, så der regner de ikke med at have det problem. Men det er et problem, ikke? Altså, vi er nede i centimeterstørrelse. Vi kan se, hvad folk går rundt med i hånden og sådan noget. Hvem der går rundt? Det her er vist nok det første, hvor de har taget det digitalt i stedet for på film. Så falder opløsningen. Så går man lidt på kompromis. Så gengæld får man det direkte i digitalt format. Men det vinder de så igen. Det der har ham boligspekulanten med ind over, vælte hele lortet med en bulldozer. Den store blodbøge her overlevede, fordi naboerne gik i oprør. Han ville først bygge 29 rækhus, så flyttede Syddansk Universitet til Slagelse, så ville han bygge fire tårne med lejligheder til kinesiske studerende og leje ud. Og det skulle han bruge en ny lokalplan til, og så løb han tør for penge, før han fik den. Og naboerne protesterede i øvrigt også mod det, fordi vi har ungdomsbolig over på den anden side vejen. Her der har man revet den gård, der lå hernede ned. Og det her ligner mistænkeligt grædet i en bunke byggeaffald fra den, som avner på den modsatte side hegnet. Jeg har en del brokker over i den hjørne af min græsplæne. Det der, det er efter vi har overtaget, der begyndte at gå og rydde op i det. Der lå blandt andet hernede, lå der en bunke. Den bunke der er en lejlighed, som bare blev båret derned. Fordi så var den væk. Det var en vane, som nogle af naboerne havde lidt svært ved at lægge af sig. På et tidspunkt så lavede de kloakarbejde op. Der er mange af de her nede, som er udlejningsejendomme med sådan typisk 6 lejligheder og sådan noget. Der var de ved at lave kloakarbejde ved en af dem, så kørte de bare alt skramlet ned på vores grund dernede. Og det så gik over banke på ruden til gravmaskinen og spurgte, hvordan han havde tænkt sig at få det væk igen, sagde han. Det havde han ikke tænkt sig at få væk. Så ringede jeg til ejeren, som var sådan lidt, nå, er du den? Agtig. Og næste dag var de så ved at læse det op med skovl.
Vi har brugt nogle år på at få ryddet op dernede og få fjernet brombær og andre. De præsendinger, der ligger heroppe, det er et forsøg på at slippe af med en invasiv art, der hedder japansk pileurt. En prydplante i Danmark, hentet fra Japan, hvor den gror på vulkansider og derfor har en kemi, som biokemi, som er helt fantastisk. Man kan slå dem ihjel med... Det ene køn af dem, så de formerer sig ikke ved frøspredning. Men det er en af de mest fantastiske planter, nogen har set. Man kan vitterligt sidde og se den gro på en god sommerdag. I England er det nu nået til, hvor du ikke kan få et kreditforeningslån, hvis den er på din ejendom. Du kan ikke få et kreditforeningslån, hvis der er Japan. Det fik vi lavet sammen med græsplænen, så vi ikke skulle grave den op igen bagefter. Og så, som noget helt nyt, er der et billede her, som er taget mellem murene kom og læste alt deres udstyr af, og mens de kom et par timer senere og begyndte at bruge det. Det er simpelthen alle deres stilaser og alt sådan noget. Så det kunne stadfæstes inden for cirka 2 timer på en bestemt dag i maj, at det her billede er taget. Og der var så en fra SDFE, som bekræftede, at det var taget kl. 11.38. De har de fulde data på det. Så det er vores lille projekt. Der ligger selvfølgelig også et kortmateriale, som også er arkiveret. Der er det, der hedder de lave målebordsblade og de høje målebordsblade. Det her det er en webapplikation, der hedder MiljøGIS. MiljøGIS.dk, tror nok, den hedder nogle dage. Ellers kan man bare søge efter MiljøGIS. Som forskellige statslige myndigheder kan bruge til f.eks. at lægge landbrugsplaner eller vandløbsplaner og sådan nogle ting ind på. Men der kan man så vælge alle de her forskellige, hvad vil man have som baggrundskort, og man kan lægge administrative grænser, man kan sognegrænser og alle mulige ting ind på. Det er meget sødt at sidde og lege med. Der er de senere høje målebordsblade. Hvis man er i Sønderjylland, er det også de gamle preussiske. Der er vi nået op til 53 til 58, 78. Det her det er faktisk den serie kort, der laver ved hjælp af gearcomputeren. Gearcomputeren er bygget til Geodæisk Institut til koordinattransformation. Det her det er det moderne topografiske kort. Der er man gået over til en datatypebaseret ting. Altså i stedet for, at vi har en sort streg, der er så tyk, og så må man ud og kigge, hvad den er, så har man her. Her ligger der en kloaklinje. Og så bliver den tegnet med en eller anden signatur, man vælger. Det er det første generation af det. Det der det er det sædvanlige skærmkort, vi alle kender. Det her er et meget interessant kort, det hedder FOT. Fælles offentlige topografiske data, tror jeg, det står for. Det er utroligt detaljeret, afhængig af kommunen. I Slagelse har man for eksempel registreret alle vejskabe og vejtræer. Jeg ved ikke, om I kan se det dernede fra, men alle de her grønne cirkler, det er kommunalt vedligeholdte træer. Jeg ved ikke, I kan se, der er alene heroppe langs nord på banen. Og så står der vejskabe rundt omkring. Lygtepælen, det er de runde sorte, det er lygtepælen. Det er faktisk inspirationen bag EU's Inspire-projekt, som går ud på at få lavet digitalt kortmateriale for hele Europa. Det er det danske FOT-projekt her. Så har vi en højdemodel, der er lavet ved laserscanning for folk med 3D-printer og den sjove lege med. Specielt steder, der ikke er flade. Der findes sådan en efterbehandlet version af den, hvor man prøver på at lave sådan, så vandet kan komme igennem. Altså herover er der for eksempel en viadukt under jernbanen,
så har man skåret et hul, sådan, så vand kan løbe på tværs. Og så kan man så prøve på at hæve vandstanden i åer og vandløb og have og sådan noget, så kan man se, hvor vandet løber hen. Der ligger en klimatilpasning, som er bygget oven på den her, hvor man kan zoome ind på sit hus, og så kan man sige, nu hæver vi havvandstanden med 1,20 m, og vandstanden i åer og søer med 80 cm, og så kan man så se, om man bor et sted, der hedder Moseede, af god grund for eksempel. Meget underholdende, men der kommer man ind i nogle datakvalitetsproblemer, for eksempel med dige. Hvis man har en scannefejl, så er det blevet et hul i diget, så løber vandet igennem, når man laver sådan en model. Og der må man så ud i marken og se, om der faktisk er et hul i diget, eller der ikke er et hul i diget. Og der fandt man et antal svage punkter i digerne nede på Lolland Falster. Hvor man simpelthen ringede til digelaget og sagde, du går cirka 150 meter ud. Er jeres dige så vandtæt? Ja, måske ikke. Det er meget, meget detaljerede ting. Og så kan man få overlagt matrikelkort og sognekort og kommunalkort og alt muligt andet oven på alle de her ting. Det er meget sjovt at lege med. Det, der er det store problem, det er at føre de her data ud på jorden. En ting er, at jeg kan stå her og se skellet går her og hisse. Men når man så går ud i landskabet, hvordan oversætter man de her koordinater til en pind i jorden? Det er faktisk svært. Hvis man har råd til at købe en frygtelig dyr GPS-modtager, kan man gøre det. Men ellers så må man sådan triangulere ud fra skelpunkterne. Det her med fælles offentlige data, det er egentlig ikke så udbredt. Det her, det er Slagelse SK-forsyningen, el-afdelingens CAD-system, hvor de er årsager, som ingen ved hvorfor, har markeret vores solskygge, eller hvilken del af taget, der ligger i solskin. Vist nok fra et eller andet gammelt solcelleprojekt fra en gang i 70'erne eller sådan et eller andet. Ikke? Men her har man tegnet efter landskabet. Ikke? Altså her er man for eksempel herude, hvor der er nogen, der har udvidet græsplænen en anelse, selvom skellet render hernede. Så det er det, der er med på deres kort. De har ikke opført, hver gang der er lavet nye matrikler, det er rettet lige ind, hvis de får brug for det. Det er jo deres eget private kortmateriale, det her. Ikke? Her har vi fjernvarmeafdelingens kort. Det er tydeligvis, at de har fået importeret noget af geometrien over på det andet, men ikke det hele. Noget af det har de nytegnet. Det er kloakafdelingen. De har en frygtelig masse informationer på om røgdimensioner og fald og hældninger og sådan noget. Men læg mærke til, at de har nogle helt andre tagskygge. Det er noget med vand at gøre, hvor vandtrykket er, når det pisøser ned og sådan noget. Og det er vandforsyningen. Det er den nemmeste af det hele. De interesserer sig egentlig ikke for så meget. Det her, det var den tegning, vi fik af dem til, hvordan kloaksystemet skulle laves. Det er en meget lang legende, det der kloaksystem. Det har kostet SK-forsyningen 750.000 at kloakere mit hus. Helt unødvendigt. Men de havde en fyr siden i driftsafdelingen, som var fællestillidsmand og sikkerhedsrepræsentant og havde den el ud. Så hver gang de her to ledninger, de slår et knæk, så står der sådan 1250 betonbrønd. Fordi der skal kunne komme en mand ned med sin trapstige og sin madpakke og sin lille lædermappe og sådan noget. Nu om dagen vil man sætte sådan 30 plastikbrønd i stedet for. Men ikke slet. Det her, det er et kort fra DSB's CAD-system, som Banedanmark har fået en kopi af, og som de ikke kan rette i. De har deres eget ny. Det er geodata hele vejen ned. Det her, det er mit eget lille forsøg på at være i stand til at måle ting ud på grunden. Skelpunkterne har et sæt koordinater, man kan hente i det åbne geodata. Der ligger koordinater på dem. Så kan man jo give sig til at måle ud. Og så havde jeg tilfældigvis, SK-forsyningen har meget omhyggeligt med moderne GPS-udstyr opmålt de her kloakdæksler. Så kan man sådan en lasermåler, som man kan købe i bygmarkedet, give sig til at måle afstanden. Og så kan man jo lave, I kan godt huske det her med sinusformlen og cosinusformlen fra matematik i 6. 7. klasse, ikke? Det kan Python heldigvis også finde ud af. Men så kan man give sig til at prøve på at triangulere, så man kan få ting til at passe. Og det her, det er fejlen på det, ikke? Altså, højrød betyder, at det er 2 cm for langt, og dybblå betyder, at det er 2 cm for kort i forhold til, hvad koordinaterne burde være. Og der er simpelthen nogle skelpunkter, hvor jeg kan sige, det står simpelthen ikke rigtigt. De koordinater, de passer simpelthen ikke med, hvor skelpunktet er i marken. Men det gav mig nogle steder, jeg kunne måle fra, så
sådan så jeg for eksempel selv kunne måle ud, hvor jeg ville have min jordvarme henne. Jeg var faktisk i stand til at afsætte pindene her, og sige, at du skal grave herfra dertil, og få det til at ramme rigtigt, ved at triangulere ud til de her målepunkter. Det er sådan, jeg vil ikke anbefale andre at gøre det, men fordi jeg er nørd, kunne jeg ikke lade være. Men det er meget underholdende, og så kommer man ud i den friske luft. Ikke? Det er træer. Træer nuværende og planlagte. Hanne har store planer for haven. Den store cirkel herovre er det egetræ, der i dag er så højt. Så skulle vi jo også bygge et hus. Jeg skal lige starte med en webapp her. Den kom der. Og det gjorde vi også mange overvejelser om, hvordan det skulle foregå. Så det jeg endte med at gøre, det var, at jeg skrev et par Python-klasser, som man kunne bygge hus med. Og så kan man jo så lave om på ting. Man kan for eksempel sige, at vi vil egentlig godt have badeværelset en lille smule højere. Og så kan man jo så se, at så bliver passagen mellem spisestuen og hopperummet for lille. Så må man gøre det lidt mindre igen. Eller også må man kanskje gøre hobbyrummet større, eller så videre. Det var vi igennem rigtig mange iterationer af det her. Det er en 3D-model, jeg har nede bagved. Vi taler 4.000 linjer Python, mere er det ikke. Men der ligger en 3D-model nede ved, så man kunne også smide data ud i perspektiv og køle ind i PowerArray eller SCAD og rode rundt med dem på den måde. Vores nuværende hus endte med at være det, der hed hus 61. En serie af 61 underlige konstruktioner, vi prøvede at lave, indtil vi var enige om, hvordan vores grundplan skulle se ud. Så får man fat i en arkitekt, og så laver han en 3D-model i AutoCAD 3D, hvor han... Ingen til? Nej. Det du så, det var hus 47. Okay. Det her, det er hus 61, tror jeg nok, det er blevet. Så laver han en 3D-model i AutoCAD 3D, hvor han kan lave sådan nogle snittegninger og har tegnet ind, hvor toilettet skal stå og alle mulige ting. Og der er tegnet, hvor fugtspæren skal være og vindsværen skal være og stikdræner og alle mulige ting. Og det er så den, der er basis for at bygge huset. Og det er så dertil, man er nået med det digitale byggeri, om jeg så må sige. Så knækker filmen. Fordi så tager man den her 3D-tegning og sender til fabrikken, der i vores tilfælde skulle lave betonelementer, letbetonelementer til indervæggene. Letbeton, det, der bruger man, når man laver Leca, så får man det i forskellige størrelser. Og så kan man købe 8-16, 16-32 afhængig af, hvad man skal bruge det til. Men der er også noget, der hedder 0-4. Og det er det, man blander i letbeton, for det var kun halvdelen af normal beton. Og så får man, sender man 3D-tegningen til dem, og så importerer de den ind i deres værktøj. Og så får man PDF-filer tilbage med et ark per betonelement. Hvor de har målsat alle mulige ting. For eksempel her skal der sidde 2 stikdoser. Dem skal man tage herop for at finde. De sidder 280 fra den her side, og herover skal man så finde dem. Hvad havde vi der? Vi havde nummer 7, den har vi der. De sidder 160 mm fra loftet. Ikke? Så man kan sidestige sig blinde på de her og prøve på at se, om de har fået det hele med rigtigt. Der fandt vi et par fejl, som havde været interessante at opdage senere, om jeg så må sige. Men der får man, jeg tror, vi har 65 betonelementer. Så værsgo. 65 2D-tegninger, som du ikke umiddelbart kan tage dataen og føre til. Et
eller et eller andet. Ikke? Men hvis jeg synes, det var slemt, så kom vi til spærrefabrikken, som fik 3D-modellen. Hældte den ind i deres program. Og der får man 7 sider per spærretype. Fra noget, der mest af alt ligner et DOS 3-program. Der er heller ikke noget af det, der føder baglængs ind i 3D-modellen. Når man bestiller døre og vinduer, så får man PDF-filer fra deres system. Og så kan man så øvrigt prøve på at se, om man kan gennemskue, hvad det betyder. Det er sådan meget sjovt, når man så... Vi er begge to IT-branchen. Vi kan godt være lidt detaljeorienteret, som vi plejer at udtrykke det. Ikke? Så vi kan godt finde på at sige, hvorfor står der det, og hvad betyder det? Ja, det står der på dem alle sammen. Vi ved det egentlig ikke. Der er meget af det her, som, hvor når du går baglæns i processen og siger, men altså, hvorfor har I skrevet det? Det ved vi ikke. Vi ved ikke, hvordan man ændrer det. Ham, der skrev programmet, jeg har ikke mere. Sådan nogle forklaringer kommer der mange tilbage af. Det her kører på en mainframe. Og vinduer har udviklet sig meget, siden det blev skrevet. Så det er sådan noget med, at de har de her tilbehørsfelter, hvor de sidder og fylder koder ind, og det er de så langt om længe fået lavet, så det ikke er koderne, den printer, men en tekst for hver kode. Ikke? Problemet er så bare, at feltet så ikke er langt nok mere, vel? Så det her, det er faktisk ikke, fordi vi har de her magnetkontakt, alarmtek 340, vindue, 8 meter ledning, så får vi ikke at vide, hvad resten af options er på det vinduesfelt. Fordi det er kortet af. Der er stor potentiale for IT-udvikling i byggebranchen. Det jeg så har gjort, det er, jeg har min oprindelige 3D-model i mit Python-kode, min 4000-liners Python-kode. Og det har jeg holdt fast i, og så har jeg i et vist omfang ført data tilbage i det. Det jeg så kan gøre for min Python-model, det er, at jeg kan spytte en SVG-fil ud. Og den SVG-fil kan jeg importere i QCAD. Det her det er en tredjedel af vores specifikation af elinstallationen, hvor vi har markeret, hvad vil vi have siddende hvor hen og i hvilke højder, simpelthen ved at vikle hvert rum ud og tegne, hvor på væggen vi vil have tingene. Vi har en lidt større elinstallation normalt, det har nok også noget at gøre med, at vi er IT-nørder. Så mente vi egentlig, at vi havde rundbarberet den ged, at det var lige til at gå til, men nej. Det skal tegnes om til de rigtige elektrikersymboler. Og der er ingen højder på. Fordi elektrikeren ved jo, hvilken højde man sætter stikkontakter. Ikke? Så det HJ-hus har gjort her, det er, at de har givet dem forskellige farver. Altså, vi har lavet for eksempel, normalt sidder der en lyskontakt inde på døren i et toilet. Vi har sat 2. En, der sidder i normal højde, og en, der sidder i 1,80 meter. Den ene 1,80 meter kan tænde et rengøringslys, så man kan se, hvad fanden man foretager sig. Mens den anden tænder noget, man kan holde ud og se på, når man skal ud og pisse klokken 3 om natten. Ikke? Jamen, hallo, det her det er det eneste hus, vi nogensinde bygger. Vi lige skal gøre det ordentligt. Ikke? Men, hvordan skriver du 2 stikkontaktsymboler oven i hinanden, så en elektriker forstår det? Der var lige en impedansforskel. Og så er der sådan nogle ting med, at der er nogle detaljer, der er gået galt. Det gule symbol der er strengt taget forkert. Nej, nu skal jeg passe på, hvad jeg får ind. Den der, det røde symbol der er faktisk forkert, fordi det skulle være et andet symbol, når det skulle være et dobbelt kip-tryk til styring og udlys og sådan noget. Vi vil godt have sådan 2 tryk til styring og udlyset, og nogle af udlyset skal kunne styres fra mere end en dør. Det ene tryk, det er tændt slukker, det andet, det er slukker om en time, fordi jeg glemmer det sikkert bare selv. Eller et eller andet, hvad vi nu programmerer det til. Ikke? Jeg har så ikke med vilje ikke taget det foto med, jeg har af den tegning, elektrikeren faktisk arbejder efter. Han har taget den her og med blyant påført sådan nogle streger, hvor han trækker kabler, og hvilke faser, der bliver brugt til hvad, og
Nogle gange er det rigtigt og sådan nogle ting, og den er laset, fordi den har været i hans bil i et par måneder og faldet fra hinanden og sådan nogle ting. Og derfor så har vi stadigvæk en enkelt eller to udfordringer med elinstallationen. Der er et par korrespondancer, der ikke virker og sådan nogle ting. Men det er helt tydeligt, det med at digitalisere ud på byggepladsen, det er der ikke noget, der hedder. Man følger tegningerne, indtil huset når en form, hvor det selv kan være referencen. Altså for eksempel fundamentet er der ikke andet at gøre, end at følge tegningen. Der er en græsmark. Men når fundamentet står der, så er det jo indlysende, hvor væggene skal stå. Nemlig oven på fundamentet. Og så kan det godt være, at der står 2 meter på tegningen, men hvis ikke der er 2 meter på fundamentet, så bliver der ikke 2 meter. Fordi det skal stå oven på fundamentet. Og jo mere huset bliver færdigt, jo mere arbejder håndværkerne relativt til huset og til helvede med tegningerne. Når er der en tegning over, hvilken vej du vil have loftet til at vinde? Brædloftet. Well, shit. Vi sætter det altid på langs af spærene. Eller på langs af tagryggen. Det er der, hvor man muligvis, hvis man havde den slags lyst, så skulle en arkitekt til at rende dem i røven hele tiden. Jeg har selv rendt dem i røven hele tiden. Fordi vi bor lige over på den anden side af vejen. Og der har været nogle tilfælde, hvor jeg sådan har sagt, det der går ikke, fordi jeg har kendt byggeriet. På et tidspunkt, vi har gulvvarme ude i bagdelene. Det her, det er en garage. Og det her, det er de rum, mit firma skal have. Og der er nedstøbt gulvvarme i betongulvet herude. De kommer op hernede i det her hjørne. De skulle forbi den dør. Det var de ved at lave hen over betondækket. Det var sådan, nu skal I høre, grund til, at der er sådan et hak der, at der skal være en dør. Vi kan ikke have gulvvarmeslanger til at løbe de første 20 cm op i døren, vel? Nå, det kunne godt være, at vi lige skulle trykke ned, før vi hælder betonen ud. Ikke? Og der har været sådan nogle steder, hvor jeg har måtte redde ting ud for dem, fordi det er et lidt atypisk hus. Hvis det havde været et typhus, så havde de vidst, hvordan man gjorde, for det var ligesom sidst. Det er bare sådan, vi gør hver gang. Ikke? Men hvis man bygger lidt ud over det sædvanlige, så skal man virkelig holde ørerne lige i munden. Og set i bagspejlet har vi nok været for, jeg vil ikke sige ambitiøse, men vi kommer for langt uden for det, man plejer. Altså for eksempel vores indervæg er i letbeton. Det er ikke uhørt, men letbeton er 12 cm tyk, hvor en almindelig gipspladevæg er 10 cm tyk. Og det vil sige, når man bestiller dørkarmene til de indvendige døre, skal man huske at skrive 120, og det havde entreprenørfirmaet gjort til trælasten, og ham på trælasten, han tog en gammel e-mail og rettede til, og der stod 10 cm. Så da dørkammene kom, så var det ligesom ikke særlig brugbart. Og sådan noget. Og der har vi nok, altså vi har for eksempel ikke, vi har sat eurodoser i stedet for LK-materiel. Og det er sådan, jo flere af den slags valg, man tager, jo længere kommer de udenfor, hvad de plejer. Og til sidst kommer man ud, hvor man reelt set må kigge på elektrikeren og sige, at han aner faktisk ikke, hvad han foretager sig mere. Fordi det er så meget anderledes, end det, han er vant til. Det er gået godt i vores tilfælde. Der udstår nogle detaljer. Det er detaljer omkring elinstallationen. Og ellers er det gået godt. Men der har været nogle detaljer. For eksempel, da dørkarmene så endelig kommer, de skulle til at sætte de indvendige døre op, går det op for dem, at på den der elementtegning med betonelementerne, der burde være lagt 3 cm til gulvpladen eller gulvlaget. Så der skulle lige saves 3 cm af toppen af alle døråbningerne med en vinkelsliver. Dagen før huset officielt skulle overtages. Det var sådan lidt. Jo. Men vi slår igennem det. Det her, det er så over i QCAD-programmet, open source CAD-program, egentlig ganske glimrende. Hvor jeg prøver på at holde en model af huset, der passer, sådan så jeg har noget efterfølgende. Og det hedder blandt andet at rende rundt med en lasermåler og finde målene, når de har stillet betonelementerne op, for eksempel. Det vil jeg så sige, at de står fandme præcis. Det var et virkelig... Jeg skal vise jer en video af det bagefter. Det var et team, der kunne deres kram. Men jeg har for eksempel været hen og tegnet ventilationen ind, fordi tegning over ventilationen, det er sådan håndtegnet tegning, fordi den sidder jo cirka midt i rummet, ikke? Du kan bare kigge op, der er den. Ikke? Men hvis man for eksempel vil vide, hvor den er i forhold til spærren, eller gangbroen på loftet, eller sådan noget, så er det faktisk rart at have en tegning. Den er ikke helt opdateret. Jeg er blandt andet ikke blevet færdig med at føre ventilationssystemet ind, og det ender lidt blindt her, og ikke der, hvor ventilationen faktisk endte med at stå og sådan nogle ting. Men i det mindste har jeg et nogenlunde tegningsmateriale for huset.
Det har normale købere af nye hus faktisk ikke. Det med at levere as-built dokumentation er egentlig ikke noget, man gør i. Det virker. Udover rendestenen, vi skal over bygge over på. Men jeg synes, det var vigtigt at have det, og jeg holdt dem op på det. Og elektrikeren kommer også til at aflevere nogle tegninger, der kan forstås. Fordi det næste elektriker, der kommer ud, han har ikke en chance for at finde ud af, hvad der foregår, hvis ikke han har en, den er gået fra. Og jeg har ikke råd til, at han skal bruge timeløn på at reverse engineer det hele. Intelligent elinstallation. Det vil de rigtig gerne sælge. Der findes LK's IHC, Intelligent House Control. Det er lukket. Det er dyrt. Det er stjernekoblet. Der skal trækkes en uhyggelig masse kabler til det. Højspændende, altså lysnetskabler, ikke styrekabler. Og det er på vej ud efter Schneider købte LK. KNX ligner det, som vi konvergerer imod. KNX trækker man en bus hele vejen, et grønt kabel, ud til alle kontakter og stikkontakter og loftudtag, sammen med 0 faser jord. Og så sidder der en eller anden lille dims inde bagved i eurodåsen, som taler sammen med kontakten derovre eller sammen med osv. Det programmerer man, og så kan man så lave om på det. Det er sådan halvvejs åbent. Det er 10-20% dyrere end en almindelig elinstallation. Det er Daisy Chain Broadcast, hvilket kommer med de fodnoter, vi kender i IT-branchen, men som elbranchen ikke helt har forstået endnu. For eksempel er der grænser for, hvor store byggerier man kan bygge med KNX, før sandsynligheden for, at der er nogen, der trykker på en kontakt samtidig, er så stor, at der aldrig er noget, der virker. En af problemerne er Berlins lufthavn. Vi kan nævne, det er sandsynligheden for, at man trykker på en kontakt samtidig med, at der ikke er nogen andre, der trykker på en kontakt i den pågældende terminal, er meget lille. Det er tankevækkende, at en 4-årig, der finder en stikkontakt i Berlins lufthavn, kan dosse lufthavnen ved at stå og sige. Det ligner det mindst elendige, og hvis jeg kunne finde en applikation på det, så ville jeg kanskje også have valgt det. Men både Hanne og jeg er gamle, nævne, skeptiske IT-folk. Og vi bryder os faktisk ikke om ideen om, at du kan risikere at få slukket på lyset, mens der sidder en ude på potten, fordi du fumler med din smartphone. Vi kan godt lide, at lyset på toilettet styres ude på toilettet og kun der. Så vi har valgt det fra. PDS-netværk. Det første elektrikeren sagde, men alting er jo trådløst nu om dagen. Og så måtte jeg jo skuffe ham med, det var det ikke i vores hus, hvis vi kunne undgå det. Cat6-kabler kan bruges til rigtig mange ting, herunder Ethernet. De bruges som antennekabler med en 75 ohms balloon. Hvis man skal have sensorer ud i underlige hjørner af huset. Strømforsyning til lysdioder. Power over Ethernet på Cat6-kabler kan faktisk lyse et rum op med lysdioder. De bruger ikke så meget strøm. Så vi har spredt 52 Cat6-stik rundt i hele huset. Til alle mulige anvendelser. I øjeblikket bruger vi 3 af dem til noget Ethernet. Fordi ja. Hvad for noget? Alle mulige højder. Nogle af dem sidder op under loftet, nogle af dem sidder ned langs gulvet. Ved et vindue har vi typisk en stikkontakt og en stikkontakt plus PDS. Lige under vinduespladen. Men altså for eksempel så sidder der i stuen op under loftet, sidder der 2 stikkontakter, så kunne man sætte et par højtaler der med Bluetooth. Eller der sidder PDS i midten, hvis man skal have et antennesignal ned til et fjernsyn. Og sådan noget. Totalt har vi betalt 160.000 ekstra for elinstallationen. Og det er ikke firmadelen, det er kun i privatdelen af huset. Men jeg tror faktisk, vi har bygget en elinstallation, som kommer til at holde i mange år på den måde. Ved at tænke de der ting ind. Altså, jeg er 51 år gammel nu, ikke?
Om 20 år risikerer jeg at sidde i en kørestol. Og jeg har egentlig ikke tænkt mig, at jeg skulle flytte af den årsag. Og sådan nogle detaljer kan man godt tænke på, når man bygger et hus. Og gøre ting ordentligt. Jeg synes, jeg har hørt, og ja. En af de optioner, man kan få til vinduer, det er en indbygget magnetkontakt. Og vi ville egentlig godt have en lille lampe ude ved hoveddøren, som siger, der er noget, du ikke har lukket nu. Ja. Okay. Dem har vi trukket op på loftet, udenom dampspæren. Ja. Dem har vi trukket op på loftet udenom dampspæren, så de ikke skal ind igennem dampspæren hele vejen rundt. Og de sidder så hæftet op på spærene og bliver samlet i nogle LSA-rækker deroppe og kan føres rundt på den måde. Men det var lidt af en saga med at få dem til at virke, fordi det er sådan igen det her. Sådan har vi altid gjort. De har brugt dem ind i hængselsiden af vinduet, hvor der er mindst mekanisk vandring. Hvis de har sat dem herude, så vil de reagere med det samme. Ikke? De har sat dem derinde, og så sidder de friktion inde i hullet i træet. Så hvis træet bliver tørt, så springer de ud, hvis der er lidt fjeder i ledningen og sådan noget. Så blandt andet vores terrassedør, den kunne åbnes, sådan så man kunne få hele overarmen ind, før den her kontakt reagerede. Sådan noget. Og det tog altså et blogindlæg på ingeniøren og få firmaet til at reagere. Fordi svaret var bare, sådan gør vi, det virker. Indtil jeg så til sidst træk vejret dybt og brugte den store hammer. Men de er ført op på loftet, og der blev lavet et eller andet deroppe. Og så får jeg et signal ned, som siger, at jeg har et vindue eller dør åbent i det her rum. Og det er mest den der med, hvis man har luftet ud i bad, soveværelse eller et eller andet, ikke? Og så husk at lukke døren, inden man render ud af huset. Men igen, det er jo sådan en nørd ting. Jeg tror, det kostede 350 kroner per vindue eller sådan et eller andet. Og i forhold til et hus til 5,5 millioner. Overvågning og datasamling. I guder, om jeg så må sige. De vil alle sammen gerne sælge deres egen private internet of shit ting. Modbus er en gammel, stupid protokol, som Honeywell lavede til deres aircondition produkter i gamle dage. Og den er stort set så dum, som man kan lave en protokol til overvågning. Og den virker. Så jeg har insisteret på, at alt det skrammel, der blev sat ind i mit hus, det talte modbus. Vores jordvarmeunit taler modbus, vores gulvvarmestyring taler modbus, vores ventilation taler modbus, solcelleinverteren taler modbus, og det gør de ekstra elmålere, jeg har sat på os. Det kører typisk over jeres 485 signaler. De virker. Man trækker et daisy chain kabel og husker at sætte 120 ohm i den fjerne ende, så kører det. Så fandt jeg nogle trefasede elmålere med et firma, der hedder B&G E-Teknik i Tyskland. Jeg kan ikke huske, hvad de kostede. 120... Nej, jeg kan ikke... Nogle 100 kroner, 120 euro eller sådan et eller andet. For en trefaset måler med modbudsinterface. Så vi har sat en på jordvarmepumpen. Vi har sat en på komfuret. Vi har en, der driver tørretumbler, vaskemaskine og opvaskemaskine. Vi har en, der driver, eller der driver, tæller ventilationen og to lysgrupper, og en, der tæller udlyset og en lysgruppe, tror jeg. Så jeg burde være i stand til at finde ud af, hvor min strøm forsvinder ind af. Det blev meget sjovt at se, specielt det med jordvarme, det er meget interesseret i. Specialsensorer. Jeg købte nogle type K thermocouples på 20 kroner på eBay. Indstøbt i silikonledning, og så har jeg støbt en ned under fundamentet i det hjørne, der er mest udsat for frost. Det der er tættest op på jordvarmeslangen. Bare sådan, så jeg kan måle på det, hvis vi skulle få en sibirisk vinter. Jeg har støbt et ind under fundamentet i køkkenet, og et sådan længere inde i rummet under terrændækket. Ren nørderi. Hvad er temperaturen egentlig dernede, når det kommer til støbet? Jeg har fået trukket twisted pair kabel med ud. Der er sådan tre steder, hvor gulvvarmen bliver fordelt ud i huset. Der har jeg fået trukket twisted pair kabel med ud, så jeg kan måle de enkelte gulvvarme sløjfer temperaturen. Magnetkontakterne. Eventuelt kan man lave styring, hvor man lukker gulvvarmen
i et rum, hvis der er åbne vinduer i det. Der er ingen grund til at gulvvarme den fyre op, bare fordi man åbner vinduet. Det er mindre problem, fordi vi har lagt gulvvarmen op i trælaget, hvor det reagerer hurtigt. Hvis man har gulvvarmen støbt ned i beton, reagerer det meget langsomt. Og så sker der typisk det, at folk lufter ud, og så siger jeg til termostaten, her der blev koldt, og så skruer den helt op for gulvvarmen ned i betonen, og når lige nøjagtigt at varme betonen op, og så kan man så gå der og svede og brænde tæerne i et par dage i det rum. Og vi har også et PDS-stik i Victualia-kælderen, hvis vi skulle få brug for 10 gigabit Ethernet eller en temperatursensor. Det der med at bore huller i moderne huse er ikke sjovt, slet ikke når man har let betonvæg. Så jeg har sat stik nok til den slags pjat upfront. Telekom. Vi har 200 meter indkørsel. Jeg ringede til Stofa. Ja, de skulle have 18.000 kroner for det, hvis jeg ikke gravede. Hej hej. Så ringede de dagen efter. Ej, de havde regnet forkert. Det var kun 9.000. Nej. Glem det. TDC har givet mig et tilbud på 12.000 kroner for at grave. Og her, vi taler vidtigt om, her er fortorvet. De skal grave derfra over til mit skab, der står der. 12.000 kroner. Så vi har ikke kår. Vi har stillet et vejskab op ved vejen. Og så er der et føringsrør derfra hele vejen ned til huset. Er det fordi, der ikke er forsyningspligt mere, at man skal ud og sætte på det? Du må ikke spørge mig. Jeg tror, at det har noget at gøre med, at det er mig, der har bygget mod grunden, så er det mig, der skal betale regningen. Eller, men jeg gætter på, at det er bare TDC, der vrider citronen og alt det, det kan. Ja. Det er en helt horribel pris. Altså. Så vi har ikke... Altså i øjeblikket, der kører vi på to Stofa-netforbindelser. Det er så en sjov ting. Stofas IT-systemer kan kun have én forbindelse per adresse. Så den tomme 10A-grund har også en Stofa-netforbindelse. Den store grund har mit firma købt på reservekapitalen. Så det er sådan lidt ok, at mit firmas Stofa-netforbindelse hører til derovre også. Men det giver lidt spørgeskæmt. Er der jo ikke nogen her, der har forstand på signalniveauerne i kabel-tv-systemet? Fordi vi har muligvis et dæmpningsproblem. Vi overstyrer muligvis. Nej, okay. Men en eller anden dag får vi sikkert også fiber i Slagelse. Og så har vi fiberen liggende til det allerede. Det gør jeg i øjeblikket op i vejskabet. Men mit håb er egentlig, at jeg kan trække det igennem det der koaks ned til huset. Og så flytte modemene ned i huset. Så har vi godt nok to kabler inden for stofaskab, der kommer ind. Og så til hver sit modem. Men så tager jeg en af dem, fører ned i huset, splitter den der til hver sit modem. Og så snakker vi ikke mere om det. Og så kommer vi til det her Internet of Shit, ikke? Jordvarmepumpen. Der skal man virkelig gøre sig umage på at bestille den uden at få CTC internet med. Og det er sådan en CTC Connect app. You can monitor and control your system directly via bla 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 bla. En af de sjove ting det er, at den her jordvarmepumpe, den kommer med en indvendig termostat, en indvendig temperatursensor, som man ikke bruger til noget. Men den skal monteres, fordi der er en rød lysdiode, som bruges til at sige, der er noget galt, du skal gå ud og kigge på din jordvarmepumpe. Så den skal monteres ind i boligen et sted, så man kan se den røde lysdiode. Boligen bruger den ikke. Så jeg fik det her CTC internet med. Og så kan vi jo lave den klassiske unboxing, ikke? Der kommer sådan en. Vi er alle sammen meget spændte nu, ikke? Tada! Der ligger en æske. Så kan vi åbne den, og så ligger der et evaluation board for Texas Instruments med nogle i hånden pålårede ledninger, der ligner de går ud til modbordsinterfacet på jordvarmepumpen. Går man over hos Texas, så kan man se, at det er en Cortex M4 launchpad. Jeg ved ikke, om I kan se det hernede, men der står, at de har en cloud-based
Exocyte Quick Start Application. Er der nogen, der vil gætte på, hvordan CCC de har implementeret deres... Jeg har slet ikke sat strøm på den her, egentlig. Jeg har ikke tænkt mig at gøre det. I hvert fald ikke forbundet til min jordvarmepump eller noget netværk. Ja, de har, den er sikkert hardcodet root password. Lur mig. På mit Twitter-feed i går morges var der en, der havde postet et billede af en vandhane med et kernel panic. I kender godt Fermi-paradokset, ikke? Altså, hvor er alle de her aliens? Hvis man tager sandsynlighederne, så burde der være aliens over det hele. Så hvor er de henne? Jeg tror, det billede af en vandhane med et kernel panic, det er svaret på Fermi-paradokset. Så er der GarageBand-åbneren. Den er faktisk den er meget interessant. De har det her trådløse Bisecure-system, eller Bisecure, som de siger i Tyskland, som er certificeret af sikkerhedseksperterne ved Ruhr Universitetet i Bochum. Dokumentationen for det er en salgsvideo, hvor en fyr, der hedder Christoph Parr, han siger, at han har kigget på det, de bruger AS-128, og det er bedre end alt det andet. Christoph Parr er ikke hvem som helst, det var ham, der rev gulvtæppet væk under keylock-systemet, som blev brugt i biler og mange andre steder. Men det er tyndt med tekniske detaljer, for at sige det pænt. Og så vidt jeg kan gennemskue, baseret på manualen, er der ingen hukommelse i den der lille radiodæmpe. Og der er jo en eller anden måde for portåbneren at lære, hvad så end deres shared secret er. Jeg er ret sikker på, at der er et angreb, der hedder, vi retter en retningsantenne mod portåbneren, sådan så den ikke kan høre noget. Når manden så kommer hjem og trykker på knappen, så lader vi som om, vi er en portåbner, der er bedt om at lære, hvad koden er. Og når den så har givet os det, så kan vi bagefter gå hjem, og så kan vi så åbne porten bagefter. Når jeg får god tid på den der øde ø, så kan det være, at jeg giver mig til at grave i det. Men så når man læser videre i manualen, ja, der er så deres stemps, ikke? Ja, den her kan jeg også godt lide. Den første tilmelding sker på en certificeret, hører man, internetside, hvilket garanterer højeste datasikkerhed. Så ved I, hvordan man gør det. Så kom den her. Man kan have op til 150 af de her små radiodimser kodet ind på sin garageportåbner. Og hvis man bruger sådan en garageport til fællesvaskeri i et stort boligkompleks, kunne det måske være brugbart. Det ved jeg ikke. Men når man så kommer lidt længere om i manualen, kan I lige se viseverden sende en e-mail ud om, at alle skal komme ned lørdag formiddag, fordi nu er der jo igen nogen, der er flyttet, og vi skal have kodet garageportåbneren om. Så jeg... Vi var tæt på at bygge et meget analogt hus. Og vi har på mange måder bygget et meget analogt hus. Jeg kan sagtens se folk, som går ud og bygger et prestigehus, falde i alle de her uger, vi skal, og så kan man sidde på sin app og åbne og lukke garageporten, og så kan man, og så videre, og så videre, og så videre. Det er et stort sikkerhedshul. Vores garageport, der kommer sådan en fysisk nøgleafbryder ude foran, til at åbne og lukke den med. Og så bliver den der radiosender øget. Og så bliver den reset, og så får den ikke lov at lære om den her radiosender, og så bliver den lagt ind i skuffen uden batteri de næste 30 år. Jeg tør ikke stole på det. Og du kommer ind i den her garageport, er du sådan set inde i huset. Det er ikke bare en fritstående garage, hvor du kan stjæle Teslaen. Men. Det har været en ret begrædelig oplevelse at møde byggeindustrien som IT-mand. Både med hensyn til deres forståelse af, hvad IT kan og bør kunne gøre, og hvordan de rent faktisk bruger det. I det mindste er de begyndt at male PDF-filer rundt, i stedet for at printe kopier ud til hinanden.
men der satte mig lang tid, før det blev intelligent anvendelse af IT i byggebranchen. Når det er sagt, så har vi faktisk endt med at få vores hus. Vi flyttede ind i mandags. Der er bonuspoint, hvis I kan se, hvad garageporten ligner. Det er ikke særlig godt billede på det. Det er en Ninja Turtle. Nu skal jeg lige vise, se om jeg kan finde videoen med de der betonelementer. Se, det er det ikke lade sig gøre. Jeg købte GoPro bare på det her. Det der er en meget stor kran. Han kan placere et fly med pianist og operasanger 175 meter væk. Jeg var fristet til at stille lidt over i naboens have. Normalt ville de være startet, inden det rigtigt var blevet lyst, men kranmanden havde ikke fået besked, når man skulle være der, så han kom lige sent. De har nogle forskellige forsyninger med noget mørtel og noget betonpulver og noget, de skal bruge til at støbe under med. Elementerne står på lastvognen i den rækkefølge, de skal bruge dem. Og så tager det noget, der ligner 4 minutter per element og sætter det op. Og så står det inden for 2 mm. Det er virkelig et team, der kan deres kram, de der. 4 mand. Nej, det er mig. Og render rundt og tager billeder. I fører et behørig sikkerhedshjelm. Nej, alle har hjelm på. Men jeg er den eneste, der har gul hjelm på. Så vil de over tjekke, hvordan det gik med batteriet på GoPro'en. De var startet klokken 2 i bedsted. Klokken 2 om natten i bedsted i Thy. De blev ved indtil klokken 6 om aftenen. Første dag, så de bygget hele forhuset. Det har været der i forvejen at trække streger op og lægge klodser ud, og det hele lå simpelthen klart, når det kom. Det er meget, meget imponerende måde at se, om det er et hus, det er på. Og så det her, det var, som jeg sagde, der bygger de jo kun det ene. Altså, det er noget modulbyggeri, eller hvor de bygger en stribe lejligheder på samme måde, så går det endnu hurtigere, fordi så opnår de jo en lille smule træning, så ved de jo, hvordan. Ja, der skulle de stadigvæk tænke sig om. Der er ligesom en skålformet fordybning på oven i betonelementet, hvor der sidder et boldhoved nærmest. Og så har de lige sådan en, de vipper ned om og tager fat. De er støbt ind, så de sidder centreret omkring tyngdepunktet. Det er virkelig, altså, der er tænkt over detaljerne i det her. Det sjove det hele, det er, at den armering, der er egentlig mest for transporten. Der er egentlig ikke behov for armering, for det bliver stående som hus. Men for at det skal kunne klare transporten fra Thy og hertil på lastvognen, opbremsning og sådan noget, eller har man armeret det. Det er reelt set, det er lige frokostpausen her. Det er reelt set kun hen over porten, at der egentlig er behov for armering i det her hus. Det var en meget stor dag, så havde vi pludselig et hus, i stedet for bare at have en meget stor terrasse.
Der kommer så meget sjov ind her, hvor VVS'eren ikke havde givet den rigtige specifikation på den udsparing, der skulle være. Så kan man se, at de sætter elementet ned, så bliver det lige løftet, så kommer der lige en støvsky fra vinkelsliberen og så ned igen. Det kommer herover lige om et øjeblik. Det var det hotpatch, ja. Ush. Og så ned igen. Og det er selvfølgelig en smagssag, hvad man vil bygge sit hus af, men jeg er egentlig glad for det der letbeton. Man kan bore i det, og ting bliver hængende. Du kan jo ikke filme den, Christian. Den ligger på YouTube allerede. Og det har en god termisk inerti i huset. Det hjælper med at stabilisere temperaturen. Og det virker rigtig godt lyddæmpende. Vi har jernbanen ca. 50 meter over på den fjerne side, så vi bygger huset efter at tage de vibrationer og dæmpe det. Hvordan blev det med det? Det blev godt. Jeg sov der fra mandag til tirsdag, hvor jeg hørte ingen tog. Altså man kan godt høre togene derinde. Sjovt nok, der hvor vi faktisk får mest lyd igennem, det er hoveddøren. Fordi den vender ned mod Slagelse station, hvor de bremser, og hvor du har mange skiftespor. Det er ikke ret meget, vi hører, når de kører forbi selve huset. Men altså, du kan godt høre det, fordi der er stille. På et tidspunkt købte jeg sådan en billig støjmåler. Jeg tror, det var Farnell. Og så var sådan et, hvis du køber for 2.000 kroner, får du 10% rabatter. Jeg havde for 1.700 kroner i indkøbstasken. Ikke? Så jeg købte sådan 300 kroner støjmåler. Men den kun målet ned til 30 decibel. Og den går jo under range dog. Der er stille. Hvad for noget? Jo, det kan jeg faktisk. Der hørte vi faktisk mere, fordi det er jo en mansardkonstruktion, vi har i det hus. Altså en trækonstruktion på første salen, hvor vi har soveværelse. Der hører vi det faktisk meget mere. Jo, men selvfølgelig er det. Altså, det er selvfølgelig, at der er noget vanligt, ikke også? Der er lige lidt aftenarbejde, det med en vinkelsliber. Det er jo meget afhængigt af, hvordan det er, at og der er forskel på sommer og vinter med, hvor mange blade, der er på træerne. Men altså, det var min tilbageværende bekymring i mandags. Det var, om jeg kom til at ligge vågen hver time, fordi der kørte godstog eller sådan et eller andet. I kan også lige se spærrene blive rejst, det har jeg også. Den er ikke lige så sjov, men... Er de helt færdige med alle væggen den dag? Nej, de manglede baghuset. Ja. Firefox, jeg kan ikke stave mere. Totalt er huset 319 i omkreds, men de første 40 kvadratmeter, det er ydervæg. Altså, ydervæggen er en halv meter, 52 cm tyk. Vi laver papirarbejdet efter BR 2015, men huset er egentlig bygget efter BR 2020. Der er nogle få steder, hvor vi ikke lever op til BR 2020, for eksempel vinduesareal. Man har temmelig maskinelt bare stramme alle skruerne i 2020. Men der er nogle få steder, hvor man har gået ind og gjort noget specifikt. Og en af sideeffekterne er, at hvis du vil bygge dig et hus med en hjemmebiograf, så skal der være 14% vinduesareal i det rum. Fordi det siger BR 2020. Og det er sådan lidt... Nej, vores virtualiekælder, som er på 2x2 meter, skulle have haft et vindue, hvis vi skulle godkendes efter BR 2020. Det giver ikke mening. Men altså... Du kan jo rumme ind midt i. Nej. Det kan du faktisk kigge efter BR 2020. Ja, der er et dagslyskrav, og det skal du så opfylde på en eller anden måde. Ikke? Altså, og de ved heller ikke helt, hvordan de skal administrere det. Og sådan noget. Der er sådan et... på mange måder er de... Det var nok et skridt for langt. BR 2020 var nok et skridt for langt.
Altså siden energikrisen 73 har vi jo i Danmark haft, energi skal vi spare på, vi må endelig ikke bruge energi. Og nu er vi jo kommet i en situation, hvor vi nogle gange har brug for at bruge energi. Hvor solceller og vindmøller laver mere, end vi ellers ville have brug for. Og hvis ikke vi bruger det, så bliver det bare spildt. Og den tankegang, og der sker ikke noget ved at spilde solcellenergi. Der er ikke nogen lejer, der bliver slidt. Det koster ikke smøreolie, det koster ikke noget som helst. De ligger der bare og laver ikke strøm. Og den i dansk bygnings- og energipolitik er det totalt nytænkning, at der kan være energi, som det er ok at spilde. Altså, ideen om at sætte en kæmpe stor dyppekoger i fjernvarmeværkerne, når der var vindoverløb, har jo taget 10 år for folk at vende sig til. Jamen, det er jo elvarme. Det er jo høj energikvalitet til lav energikvalitet. Alle fysiklærerne, de... Det kan godt være. Men vi ikke noget andet at bruge det til. Så varm for helvede noget vand. Ikke? Jeg ved ikke, hvad BR 2025 kommer til at ligne. Men det bliver ingenting, som BR 2020, siger folk. Men præcis hvad de ender med, er ikke besluttet endnu. Jamen, jeg tror, de vil tænke sig mere om at sige, men altså, hvad er det egentlig, hvordan får vi bedre bygninger ud af det? Frem for, altså fra 2015 til 2020, det hedder bare, hvordan bruger vi mindre energi i vores bygninger? Og nogle af kravene i 2020 er, jeg vil ikke sige ligegyldige, men de går ingen forskel. Men 2020, det lader til at være en blindtarm, om jeg så må sige, på bygningsreglementet. Det var Gittersberg puslespil. Nej, det var ikke helt færdigt endnu. Hvordan var det nu med, altså der er nogen, der siger, at man kan få nulenergi i hus, der faktisk laver mere energi end det. Det kan jo sagtens bare plads at tage til med solceller, så er den skal vi. Hvordan var det nu med, at det bliver i jeres hus, fordi du siger så også, at I er IT-nørd, og så har man ikke sådan en grej i. Altså jeg har... I det gamle hus havde jeg en gennemsnitlig årsbelastning på 500 watt fra mit firma. Køling og computer og det hele. Og det er fordi, jeg i mange år har gået og leget med, hvor langt jeg kan få forbruget ned. Altså, hvad kan jeg i virkeligheden presse ned på? Det er fantastisk, hvad man kan med en Raspberry Pi 3. Jeg ved godt, der er nogen, som synes, det er en lille langsom computer, men vi er nogen, der kan huske dengang, vi ville have dræbt for at få en supercomputer i den klasse. Men der kommer så et helt særligt slagsmål, som hedder energiafgifter. Fordi den strøm, jeg bruger ude i firmaet, det er jo på den anden side af et momsregnskab. Og det ville jo være intet mindre end en katastrofe, grænsende til svindel, hvis noget af den varme slap ind i huset, uden der blev betalt energiafgift. Og derfor så har vores hus faktisk tværs gennem det en ydervæg. Jamen det er jeg kan lige se om jeg kan finde den tegning. Så jeg kan huske hvor jeg havde den henne. Det kunne jeg ikke. Nej, jeg kan ikke huske min fine navn, ser det ud til. Jo, der. Altså, heroppe har vi Victoria-kælderen, hvor vi har fuld isolering udenom. Men der ligger faktisk en ydervæg her, mellem forhuset og baghuset. Dels fordi garagen i princippet er uopvarmet, men dels fordi det derude, det ligger på den anden side af et momsregnskab. Jeg lå og ringede rundt, fra Herodes til Pilatus og endte med en gammel vissen kontorchef inde i Energistyrelsen, som sagde, unge mand, så skal de bare bygge to bygninger 20 cm fra hinanden, så er problemet løst. Og det er så det, vi gør.
Så fylder rockhul i de 30 cm, så fylder vi rockhul i. Jeg ville egentlig godt kunne lave noget varmegenvinding på de 250, 70, 80 watt, eller hvad det er, der kører konstant derude. Det ville sandsynligvis kunne varme hele huset op. I alt andet end en sibirisk vinter. Men der skulle en varmemåler på, plomberet, aflæst af et ingeniørfirma, som vildt kunne godt gøre, at der ikke blev snydt. Det er livet for kort til. Så resultatet er, at jeg har faktisk et køleanlæg på derude, til at smide den overskudsvarme lige ud til gråsbogen. Det er åndssvagt. Men blandet byggeri kan ikke lade sig gøre med den nuværende afgift og bygningsreglement i Danmark. Inden er der momsregnskab, eller også er ikke momsregnskab, og blandet det kan de ikke finde ud af. Det er det åndssvagt. Det er jo derfor, at hele huset er bygget, som det er. Der er lagt gulvvarme ned derude, der kan åbnes for det. Og det er også derfor, der står depot på tegningen, der står ikke laboratoriet. Fordi der er nødt til nogen i kommunen, der skulle få et hjerteslag. Det er også fint, som siger, at det er. Jamen, men der kommer vi så over i den, om jeg så må sige, den økologiske ende af det her. Ikke? Også fordi en af de ting, som jeg ikke synes er ok, det er, at hvis man køber et moderne trætypehus i dag, skal man regne med ca. 30 års levetid. Så skal huset have en total renovation, som nok nemmest gøres med en bulldozer. Vi ville godt bygge et hus, der var mere bæredygtigt end det, og den nemmeste måde at bygge et bæredygtigt hus, det er at bygge et hus, der også står der om 100 år. Eller 200 år, eller hvad ambitionsniveauet nu er. Så vi har prøvet på at bygge det her hus, sådan så andre også kan bruge det. Og ja, det ville være oplagt sted at sende teenagerne derud bag en god lyddæmpende væg og en god lyddæmpende dør. Med egen indgang, så bred, så de ikke rammer ved siden af. Eller hvis man vil have en gildesal eller et billardbord, eller hvad fanden man vil, ikke også. Jamen, hvad du nu har lyst til, ikke? Og nej, det er der ikke. Ja, der er en dør heroppe, og brygger sig ud. Det der, det er en yderdør. Det er en yderdør. Det er en yderdør. Eller nej, det er det, der hedder en klimadør, altså sådan en, som du ville bruge imellem en lejlighed og opgangen. Altså, du har ikke brug for, at den skal tage regnvejr, for den får ikke regnvejr, men det er sådan en bitte 30 dør, ikke? Og en anden ting, det er, at alle de her indre vægge, det er ganske vist let beton. Men de kan fjernes, der er ikke nogen af dem, der bærer noget. Jeg tror nok, nej, du skal passe på at sige, at den der har vist nok en lille smule arbejde i den længsgående retning af husets stabilitet. Men det er også den eneste, alle de andre har ikke noget at lave. Det er indervæggen herude, der laver alt det statiske arbejde. Og det vil sige, at hvis man finder ud af, at man ikke vil have det værelse, så kan de vægge altså væltes. Og så kan man lappe gulvet, som man nu vil lappe gulvet, og så har man en endnu større stue. Og det er noget med at prøve på at bygge et hus, der kan bygges om mindst tre gange. Hvis du nu vælter væggene og møbler over på rummet, vil gulvarmesolerne så ikke gå i kæres? Det er derfor, de ligger op i trælaget. Okay. Altså, i de her tre rum og i baghuset, der er gulvvarmen støbt ned i betonen. I resten af det ligger de oppe i trælaget. Det er primært et komfortspørgsmål. Altså energiforbruget i sådan et hus som det her er så lavt, at det er problematisk. Altså vi er henne, hvor solindfaldet kan overophede huset på en solskinsdag. Hvis ikke man på en eller anden måde har solfilm og hvad ved jeg på vinduerne for at holde alt det der infrarøde stråling ude. Og det der typisk sker, det er, at folk inviterer gæster. Så bliver det varmt, så skulle de ned på varmen. Og næste morgen, så er de ved at dø kulde i deres hus, fordi der er betonen langt om længe blevet kølet ned. Ikke? Så derfor har vi lagt gulvvarmen op i trælaget, hvor det reagerer meget hurtigere. Jeg skal særligt indrømme, at jeg har ikke set noget vand løbe igennem et gulvvarmeanlæg endnu, siden vi flyttede ind i mandags, fordi ventilationen og vores spildvarme
holder det på 21,5 grader i snit i de forskellige rum. Så vores gulv er faktisk koldt, eller koldt køligt lige i øjeblikket, for der render ikke varmt vand i det. Det er billigst. Det er billigst og nemt. Du hæfter slangen til det rivenet, der alligevel skal være som revnearmering, og så hælder du beton over, så den skal slå ud. Indtil så kommer en fyr med en boremaskine, og siger, høj, der er vand! I perioden 2002-12 blev cirka 10% af alle huse, der havde betonstøb, eller gulvvarmestøb ned i betonen, der var man hen og bryde et eller andet stykke af gulvet op, fordi det var lidt. Også fordi man var dårlige til at... Der var nogen, der fandt ud af, at man kunne splice de der pigerør ved lige at tage med lighteren på begge sider, og så bare ned og videre og sådan nogle ting. Og det var ofte vandtæt. Men det er simpelthen den billigste og hurtigste måde at gøre det på. De har sådan en strippistol, de går med. Dunk, og så er det hæftet på. Det tager ingen tid. Det er bare hæftet på rivenettet, ikke? Og det, jeg har, det ligger i sådan nogle varme på dine MDF-plader, ikke? Hvor der fræses spor i. Ja. Og det er så, det er en af de steder, hvor jeg så ville lave noget anderledes, hvis jeg bygger et hus til. Vi har ikke lagt gulvet op på strøer. Det ligger direkte på betonen. Og det vil sige, for eksempel så sidder der en varmefordeler herinde, ikke? Og så får nu herover, så skal den rende herud og hele vejen rundt langs entréen og herover for at komme over i det her rum. Hvis man havde løftet op på strøer, så kunne den rende ned under gulvet derovre. Og det er jo sådan en detalje, som der ikke var nogen, der sagde til mig, at det var smart at gøre. Så jeg ville løfte gulvet op på en 4-5 cm strø, sådan så den kunne rende på kryds og tværs. Ikke? Det har givet lidt sjov gulvvarme på den hister her. Jo. Altså, hovseløsning, det er ikke, det, man mangler aldrig mulighed for at lave hovseløsninger, synes jeg. Ja. Nej. Men det er heller ikke meningen. Det bliver mere elastisk, hvis du løfter det op på strøer. Ja, det vil jeg sige, men fornemmer du, at ligger der fint imellem nu? Ja, eller? Ja. Altså der er, jeg kan se, om jeg kan huske rækkefølgen. Først ligger der gulvpap over betonen, så ligger der den der varmefordelingsplade, eller MDF-plade, så ligger der sådan en aluminiumsplade i, som slangen ligger i, for at fordele varmen, og så ligger der et lag gulvpap, og så ligger træbelægningen, tror jeg. Ja, okay. Det er noget i den stil. Jeg kan faktisk ikke huske det i hovedet. Men nej, jeg synes, at det er ok at gå på. Ja. Ja. Det ligner lidt et overskudskøkken med køkkenbord hele vejen rundt. Der er ikke nogen kogeø eller noget? Jamen i det hele taget er vores hus old school på mange punkter. Vi har ikke brug for et køkken, hvor vi kan lave tv-mad til 24 personer. Det har vi ikke. Så Hanne har designet et køkken, som det ser faktisk ikke engang sådan der ud nu i virkeligheden. Der er blevet lavet en disk ud her, hvor man lige kan sidde og kaste morgenmaden i sig eller dele en kop te. Så kommer der til at stå nogle store skab her, og så vil vi flytte spisebordet herud i stedet for. Det der vindue er blevet til en dør. Så er vasken blevet flyttet herover. Men vi har bygget, der er mange, der kalder det for et 70'er-hus, fordi vi har for eksempel brugt farver. De to malere, da de kom, ja, de har fået den her selv, skulle de male farver? Ja, det skulle de. Men det har de kun gjort en gang, siden de blev udlært. Det var en børnehave. Alt det andet havde været hvidt. Da vi var ude sammen med Vordingborg køkkenet i oktober eller november 16, siger han lige pludselig, det er det første køkken, jeg har solgt i år, som ikke er hvidt.
Og det er simpelthen nu om dagen byggeri er bare hvide, åbenbart. Det er sort. Jo, hvide er gråtoner og stenmaterialer åbenbart, ikke? Det er vores hus altså ikke. Hjørnerummet hernede er gult, solgult. Fordi vi vil godt have et solskinsrum også om vinteren. Det der hedder depot, som sådan et halvvejs depot og gæsteværelse, det er gammel rose. Vi har blåt og rødt i det ene badeværelse, og hvidt og grønt i det andet, med tilhørende vinylgulv. Ja, det var lidt af et slagsmål på det hjem fra Tyskland. Det kan stadigvæk lade sig gøre. Ikke? Det ser ret godt ud. På mange måder, altså når, i dag når man laver et terrændæk, så graver man jorden af, og så stopper man noget, det vi kalder flamingo IPS-skum ned. Ikke? Lægger man 40 cm af det, så er det der rivende et gulvvarme beton på. Så har man lavet et betondæk. Ikke? Så min fætter der, som er bygningsingeniør, han kører rundt for Byggeskadestyrelsen, eller hvad hedder det, Byggeskadefonden, og laver tilsyn. Ikke? Så er han så inde i en bygning inde i Odense, hvor de laver 5-års tilsyn. Og så er sådan en lille gammel dame, der siger, men det var godt, han kom, og så kunne han kigge på, hvorfor hendes fodpanel er kravlet opad. Nej, fodpanel kravler sgu ikke opad, men de er sømmet fast i betonvæggen. Ikke? Det var god nok. Der var så meget luft under hendes fodpanel. Ikke? Fordi det der plastik, det havde ikke været stærkt nok, så hele gulvet, det havde lige... Og den så havde fortalt det, så gav jeg mig til at regne på det. Hvis nu vi lægger de her 40 cm IPS-skum, så støber vi betonpladen, så den ikke har kontakt med væggen. Og så stiller vi flylet midt på stuegulvet. Så bliver det ikke vådt. Fordi opdriften i 40 cm IPS-skum på et helt stuegulv, det er rigeligt til at løfte betonpladen, og flylet, og pianisten, og bogreolen. Jamen, spørgsmålet er jo så, hvad der sker, hvis du får for højt vandtryk under, om det bare er plastikken, der bliver mast, og du så ikke har nogen isolering der. Ja, ja, ja. Ja, det, den har man også set, at plastikken er kommet med op, ikke? Ja. Og jeg har sådan kigget lidt på det. Vi har høj grundvandstand her på grunden. Altså, der er ret meget terræn, en kvadratkilometer, der skråner ned mod os. Fordi det, vi er på vej ned mod det, der i gamle dage hed skidenrendende slag. Så vi er isoleret under betonvægge med 75 cm ligkærter. De er geologisk oprindelse, for går ikke så lidt. Altså, det er en anden sjov ting ved IPS-skum, ikke også? Vi har ikke noget 50 år gammel plastskum i Dansk Datahistorisk Forening, som stadigvæk er intakt. Og når man placerer plastskum med jordkontakt, så er det kun et spørgsmål for, der er en anden bakterie, der siger, hey, kalorier! Det kan godt være, det tager 10 år eller 50 år, men på det tidspunkt sker det. Det kan ikke lade være. Så vi isolerer det med leka, ligesom man gjorde i gamle dage. Så på den måde har vi er der meget retro over byggeriet. En anden sjov detalje, jeg støtter ind i, det er, at når man skal bygge sit hus, så skal man lave en geoteknisk undersøgelse for at finde ud af, hvad det kan stå på. Så får man nogle folk ud, som borer et hul og sender en rapport. Og det kritiske her, det er så det, der hedder overside bæredygtigt lag. OBS. Det er en eller anden årsag. OBL. Og så interesserede jeg mig for, hvad fanden er det, hvordan finder du ud af, hvad det er. Og der finder man så et gammelt kompendium fra 50'erne fra Aalborg Universitets afdeling for geoteknik, hvor en professor direkte siger, at det er et begreb, man har opfundet ud fra følgende betragtning. Det er det første lag, som ikke blev forstyrret under seneste istid. Og argumentet er simpelthen, hvis det kunne holde til en istid, så kan det også holde til en bygning. Hos os, der ligger det 40 cm nede, så der er ikke noget bæredygtighedsproblem, eller bæreproblem der. Men jamen det er lidt gammeldags udsynbygning, det er det. Men så håber vi, at det holder så meget, desto længere. Det synes vi ikke. Og der er mange af håndværkerne, som sådan, det er nu rar på den måde. Det er støbt ind i betonelementerne.
Hvis du kigger her, så er der en dobbelt E2, det er en dobbelt overdose. Og så går der simpelthen rør op til overkanten her, hvor der er en lille udsparing. Det vil sige, der er simpelthen trukket ned til dem alle sammen. Der er dobbelt til hver dose, så du kan trække ned og op igen. Elektrikerne har intelligent nok trukket ned i den ene, og så til siden og så op i den anden. Og se op, der er altså et lille hak i betonen, hvor de kommer op under toppen af betonelementet. Men under dampspæren. Dampspæren ligger faktisk over betonelementet i den konstruktion, vi har lavet. Så elektrikeren kommer ikke i nærheden. Altså, der ligger 10 cm under dampspæren, 10 cm isolering under dampspæren, så elektrikeren skal ikke op og lave huller i den. Det havde han så gjort alligevel, elektriker. Men det er trukket den vej rundt, hele vejen rundt. Og så har han så trukket dem under lofterne, typisk ind til det loftudtag, der sidder, den loftroset, der sidder, har han trukket alle stikkontakterne derind, ikke? Og så sidder der sådan nogle muffer med 70 ledninger i. Ikke? Ja, det kunne han godt. Men det gjorde han ikke. jeg synes ikke, det er den smart. Altså, den eneste håndværker, der er to, vi ikke har været så imponeret af. Den ene, det er elektrikeren. Og den anden, det er, jeg har fået malet epoxygulvet. Betongulvet ude i baghuset er malet med epoxy. Og det havde de tydeligvis ikke så meget erfaring med, fordi de startede med at tage sådan en spand med 25 liter epoxy, og hælde hærderen i og røre det godt, og så gav de sig til sådan en stor rulle det ud med en rulle, ikke? Og når epoxy hærder, det er en eksoterm proces. Er der nogen, der husker deres kemi, hvad det vil sige? Det afgiver varme. Hærdningen, eller rettere polymeriseringen af epoxy, er også en proces, der går hurtigere, når det er varmt. Så da spanden begyndte at ryge, skyndte de sig at løbe ud med den. Og der kan vitterligt gå ind i sådan en spand. Epoxy brænder glimrende. Peter, Raket-Peter, har brugt det som raketbrændstof en overgang. Og så på et tidspunkt, så fik de taget, der skal fire lag på, hvis det skal gøres rigtigt. Grunderlag, og så to lag, og så et toplag i den. Og så fik de nok taget hærderen fra en af de andre til en af de andre. Og til sidst begyndte jeg at blive nervøs for lofthøjden i min garage. Jeg tror, vi er oppe på 8 lag epoxy på et bestemt sted. Og de er ikke de billigste. Jeg ved ikke, om de er de bedste. De er i hvert fald gode. Men når vi er kommet og sagt, skal det der se sådan ud, så er du sådan blevet kigget på og sagt, nej, det skal det ikke. Det var et stort research-arbejde. Jeg startede med at prøve at henvende mig til nogle af de der store typehusfirmaer, Linde Risør og Huskompaniet, de der. Ikke? De vil meget gerne sælge typehus. Men der er ikke nogen typehus, der har noget, der ligner et hobbyrum, hvor man kan have et firma i. De er til 2, 3, 4, 5 op til katolske antal børn, men de har ikke noget, der ligner... der er ikke plads til et firma i et typehus. Det er der ikke. Jeg tror, det er Linde & Risør, der udgiver sådan en stor bog med tegninger af alle deres huse og sådan noget. Og der er så en af dem, som åbenbart er blevet et rimelig berømt hus, som de har bygget efter bygherrens tegninger. Og det er sådan et meget interessant historieforskning, taler man om inconvenient truth. For eksempel, hvis man tager Bibelen, så er der et sted, hvor jøderne de får tæv efter noder. Og alle i Mellemøsten har vidst, altså, de var nødt til at have det med. De kunne ikke lade som om, det ikke var sket. Men de er nødt til at have det med. Og på samme måde, de har været nødt til at se det her hus med. Ikke? Men teksten, hvor de beskriver det, der er de så tøse fornærmet, at det er helt utroligt. Det er virkelig, der har deres arkitekter virkelig siddet og sige, skal det med? Og der er netop plads til, at der kan være et firma nede i det ene hjørne, og et hobbyrum og sådan nogle ting. Så ved du hvad, så vil de ikke bygge det, for så er det ikke typehus, så skal de tænke sig om på byggepladsen, og det er ikke noget, de gør i, vel? Fordi jeg
NCC ville godt kunne have gjort det. Ikke? Altså, og da jeg begyndte at snakke om, at jeg ville bygge betonhus, så sagde alle, så skal du på Pil og Søn til at bygge det, for de gør det godt, og de gør det billigt. Og der var jeg jo så ikke hurtig nok. Men ja, sådan nogen som NCC kan sagtens bygge, men typehusbyggerierne, det er typehus. Og det er fordi, det er kostkottet helt ned i den yderste. Altså, der var et enkelt typehus, hvor det lykkedes mig at få fat i et sæt komplet dokumentation. Vi er bekendte. Og det er optimeret i en sådan grad, at den gangbro, der ligger op på loftet, må du ikke bore huller i. Fordi den er en væsentlig del af husets statik. Det er den, der giver skivevirkningen i det her hus. Og det er så fint nok, så kan de bygge nogle relativt store huse til relativt små penge. Men det er engangshus. Der er ikke en eneste væg, du må flytte. Der er ikke noget, du kan bygge om. De indbyggede spots sidder, hvor de indbyggede spots kan sidde, de kan ikke flyttes. Og det var slet ikke det, vi var efter. Og nogle af dem var sådan, ja, hvis jeg kan tegne selv, så bliver det ikke her. Punktum. Det gælder de bare slet ikke. Så det koncentrerede sig relativt hurtigt om firmaer, som kunne modtage til tegninger og bygge det, der var på dem. Og der kiggede jeg både på nogle, ja, NCC havde jeg ikke fat i. De var nok lidt ude af vores prisplads på Sjælland. De er billigere over på jeres side. Og det var det her også. Nej, altså det var det. Ja. Men det var jo også noget, at de skulle bygge det hele. Ja, ja. Og det var også en del typehus på den måde, at vi kunne kun vælge mellem fire forskellige typer mursten. Ja, ja, ja. Og tre forskellige tag og... Alt sammen noget, der ikke betyder noget for... Ja. Men vi kunne fuldstændig selv placere huset og ja. Med indretningen og ja, ja. Sådan noget der, og om vi ville have garage eller ej. Og, ja, ja, ja. Altså, så der valgte vi ikke et af deres typehuse indretningsmæssigt, og det gik helt fantastisk. Ja. Men det er så også en mere robust hustype, hvor der kan flyttes på tingene. Altså nogle af de der typehus, man ser, der kan vitterligt ikke flyttes en eneste gipsplade noget sted. Jeg ved ikke, om I kunne have flyttet noget bagefter. Nej. Altså, vi tegnede selv strækket med tegningen. Det kan I formodentlig godt, fordi de har lagt statikken i husets skal. Okay. Men pointen med de andre huse er, at man siger, at vi kan spare noget i skallen. I stedet for at bruge 15 cm, kan vi bruge 12 cm tømmer. Ja. Så skal den her gipsplade bare stå der og blive stående. Ikke? Ja. Og det, hvor jeg synes, det er sådan lidt, det er, når de begynder at bruge vådrumsgips som statik i huset, det er sådan, nå, lige godt, ikke? Men altså, i sådan et byggeri, der er der jo også noget stordriftsfordel, fordi de bygger mange huse på præcis, og det, det er jo det, typehuset kommer ind, ikke også? Fordi så kan de sige, vi skal bruge 75 døre, og de skal leveres med 5 om ugen i. Ja. Men når du er ude i à la carte byggeri, så handler det meget om, altså så skal håndværkerne være gode nok til at læse en tegning, men det skal også være, bagved i firmaet skal der sidde noget ekspertise, sådan så de kommer og siger, ved du hvad, det vi skal i gang med om 3 uger, der får vi følgende problem. Kan vi lave det om? Og hvordan har I egentlig tænkt, at det her skal gøres og sådan nogle ting? Og der har jeg været meget tilfreds med HJ Hus. Lars Skov, som har været vores mand på det, han kan virkelig sit kram, og det er også håndværkerne, når man... Altså, jeg indførte ulempetillæg på pladsen, fordi jeg rendte over så meget. Så hver onsdag, der gav jeg basser. Jamen, de havde mig rendt en gang i timen, ikke? Ulempetillæg. Så der blev indført ulempetillæg, ikke? Og der var en af deres håndværkere, som på et tidspunkt sagde, jamen, det er jo det dejlige ved at arbejde her, ikke? Fordi når man løber ind i et problem, så ringer man til Lars, og hvis ellers man kan få ham til at tage telefonen, så finder han også en løsning. Ikke? Og vi har selv set dem i funktion, hvor de kommer op med et eller andet. Altså, det der kanapvindue, vi har, der skal jo lige laves en stolpe. Og når nu vi har valgt 3 alu-vinduer, så skal det jo også være alu på ydersiden. Og så skal man ikke have ret meget rumgeometri, før man kan se, at den er jo konveks og øget bøde. Ikke? Det tog om 2 dage, så havde han løsningen på det. Og det har været en fornøjelse. Og det betaler jeg gladeligt. Altså i forhold til nummer 2 på min liste, var de 4,0% dyre. Herregud. Det betaler jeg gerne. Og udvælgelsesprocessen var simpelthen, på et tidspunkt gik det op for mig, jeg havde ikke fundet nogen, der sagde noget dårligt om dem. Altså der var folk, hvor der var sket underlige ting under byggeriet, og de problemer var så blevet løst. Ja. Men der var ikke nogen, som dem skulle lide med mig aldrig nogensinde igen. Ja. Og da vi så sad med entrepriseaftalen, og jeg kørte ud til advokaten og fik ham til at kigge igennem det første tal, og det blev jeg glad for, det var også dem, der byggede mit hus. Ikke? Altså, jamen sådan har det været hele vejen rundt. Og det er vitterligt et firma, som har sat sig på at gøre det ordentligt. Ja.
og til, uden at det skal koste dobbelt. Men de er ikke det billigste. Det er de ikke. Jeg kan varmt anbefale dem. Men jeg ved ikke, om de gider at køre til København og bygge et hus. Det tror jeg ikke, de gider. Men det er jo meget, meget bedre end 20 hus. Altså, all said and done har vores hus kostet 5,5 millioner. Det er 18.000 et eller andet per kvadratmeter. Altså 319 på ydervæggen, ikke? Ja. Det er eksklusiv grunden. Det er huset. Det er rent fyldt hus til flage, det er 5,5 kvadratmeter, ikke? Det er egentlig ikke vigtigt, at det ligger i Slagen til den sammenhæng. Altså, vi havde bygget huset på samme måde, uanset hvor vi havde lagt det henne. Ja, det er også godt, at du ikke går op i en, du kunne sælge det i morgen, eller så kunne du tænke på det. Ved du hvad, det blev min arvingers problem. Det tror jeg faktisk godt, jeg kunne, fordi der er så stor en grund. Altså med 10.000 kvadratmeter grund udenom, tror jeg, det kan sælges for 7-8 stykker i Slagelse. Det tror jeg faktisk godt, det kan. Men det er ikke vigtigt. Det er ikke det, der har... Altså det der, det er sådan set det hus, jeg planlægger at blive boret ud af. Ja, men jamen, den er kommet fra mange sider, den der med, jamen nu skal jeg også tænke på, at I kan sælge det. Og det er sådan et, det her hus skal sælges på, det er de næste, de kan se en masse muligheder i det. Og så må de lave det om, de må lave om. Men det kan laves om til den, ikke? Jeg tror det som herlighedsbesidt, tror jeg, det er en god investering for os. Men altså, det kunne være gjort billigere, det kunne det helt klart. Altså, 160.000 ekstra indinstallation var kanskje sådan en lille smule. 150 kunne kanskje have gjort det. Men... Ja, Christen har set det i dag. Gæst nummer 2 i vores hus, faktisk. Nej, 3, der var 2 nordmænd. Jamen altså, QCAD er egentlig det eneste, jeg har brugt. Okay. Jeg har brugt Poveray til at lave nogle visualiseringer. Kan I huske de der håbløse kort, Apple havde lavet på et tidspunkt, hvor motorvejene lignede noget, der var lavet cocktails, pasta og sådan noget? Ja. Jeg lavede samme nummer ved grundlæggende set at tage luftfotoet og højdemodellen, og så havde jeg 3D-billedet. Og så klappede jeg huset ned midt i det, og så hvordan lyset i løbet af året og dagen og sådan noget med Poveray. Okay. Og så brugte jeg prøvede at bruge OpenSCAD, men jeg synes egentlig ikke, det hjalp mig ikke i den forstand, at jeg synes, det var svært at navigere i 3D-modellen på skærmen. Du kan ikke lave en gåtur gennem huset. OpenSCAD er meget baseret på, at det er en ting, du har foran dig. Ikke at det er en ting, du har om dig. Der knækker filmen lidt på den. Der brugte jeg i stedet for Poveray, det tog en evighed. Ikke? Og på Raspberry Pi 3. Hvad for noget? På det Raspberry Pi 3. Nej, det var så. Det var jo på laptopen, jeg gjorde det. Ikke? Men den tager noget længere om at rendre. Til gengæld får du en bedre oplevelse af det. Men der lavede jeg nogle... Altså, hvordan falder lyset i det her hus? Får vi lys nok i køkkenet eller sådan noget. Ellers tror jeg, altså, og så den der bagvedliggende 3D-model i Python. Altså den. Så skal vi nok lige have et vindue med en større font. Det næste. Det er sådan en helt simpel ting, hvor jeg siger, at der er et rum her, der har nummer 18 værelse. Og det har de her dimensioner. Så sidder der et vindue her og sætter en væg her og bygger det sådan en Lego-klods-stil, så det hele hænger sammen. Ikke? Og så ender man med at have nogle polygoner af beton og nogle polygoner af
mineraluld og så videre. Derfor kunne jeg sige til ham på HR, at du skal bruge cirka så mange kubikmeter beton og cirka så mange kubikmeter isolering. Ikke? Og han var sådan lidt, hvordan fanden ved du det, ikke? Altså, Kan du lave en lille skala model? Hvad for noget? Kan du prøve at lave en lille skala model? Det her er nok det tætteste, jeg nogensinde har været på at købe en 3D-printer. Så svarer jeg indtil videre. Ja. Jeg gjorde det igen old school. Jeg købte noget eksploderet PVC-bord og tog en hobbykniv. Og det var hurtigere at lave en model af huset på den måde, end det ville have været at sidde og vente på en 3D-printer. Hvad er lejen? Nej. Har du fået printet dit hus? Hvad mener du? Nej. Du kan godt få 3D-modellen, hvis du gider lave den om til noget, du kan bruge. Du er velkommen. Men altså, det hjalp mig til at håndtere byggeriet og have den model bagved. Men nej, jeg ville nok ikke gøre det på samme måde igen, hvis jeg skulle bygge et hus mere. Så ville nok bide det sure æble og købe en AutoCAD 3D-licens og lære at bruge det. Og så ville jeg nok slå folk noget mere i hovedet, for jeg ville have 3D tilbage. Men der løber man så ind i, der er ikke noget, der hedder diff til en AutoCAD 3D-model. Det er jo ikke sådan, at spærfabrikken kan sende en diff med det patchet, der skal til for at få sat spæren ind i modellen. Så man skal sende dem filen, og så skal man arbejde videre på den, og det er så den fil, betonfabrikken allerede har været rundt om en gang, og de kører det jo i de engelske mål. Altså, en meget karakteristisk ting ved det her, det er tegninger, hvor det ligner en lille smule, at unit er 25,4 i stedet for 10. Fordi der er nogen, der har glemt den der setting med, om man bruger tommer eller centimeter, og sådan nogle ting. Ikke? Altså, jeg har set den dukke op et par steder, hvor jeg sådan, nu skal du høre over i settings, ikke? Jamen, så blev huset for lille med en faktor 2,54. Ja, det er sjovt, ikke? Men som sagt, jeg har ikke fået en ny hobby. Jeg har bygget tre huse nu, først, eneste og sidste.